Der er indkaldt til dommermøde, før det hele går løs. Det er min 13. gang i år, og jeg glæder mig lige meget hver år. Godt humør og god stemning præger dommermødet, hvor der blandt andet skis informationer og meget andet. Kender proceduren, og den skal Niels Jørgen og Ole nok. Hvorfor kan du godt lide at være dommer? Jeg synes, det er rigtig interessant aldrig at vide, hvad det er, du kommer ud til. Det, at du hele tiden skal være klar på noget nyt, og du hele tiden skal være klar på det uventelige. Altså, du skal hele tiden kunne tænke hurtigt, du skal hele tiden kunne tage nogle hurtige beslutninger. Det synes jeg er super interessant. Limone Kops dommer er nøje udvalgte og klar til at styre slagets gang på grøntsfæren. Som dommer, der skal jeg jo tænke over, at vi kommer ned her til nogle spillere, der har glædet sig at sætte sig frem til det her arrangement i rigtig lang tid. Så vi skal jo også huske, der er følelser med i fodbold, og de skal have lov til at spille og have det sjovt. Alle kampe spilles 2 gange 25 minutter. Flere af dommerne dømmer til daglig hjemme i Danmark, og i disse dage fløjtes der så i Italien. Et ungdomshold er, at du kommer til et land som Italien og spiller, så er det jo ekstra gearet, ikke? Og ekstra opsatte. Det er super fedt at dommermøde, fordi så igen, så ser du lige ansigterne på alle dem, der er kommet, og vi får lige ridset reglerne op for dag. Det med hernede for eksempel på nadvarsel, der får spillerne lov til at blive ind på banen. Hvorimod derhjemme i Danmark, jamen, så skal de ud i 10 minutter. Så skal hver hold medbringe en bold i den boldstørrelse, der skal spilles med.